Nu er det geniale jo, at det vi har lavet her, kan vi genbruge. Og det er jo dejligt at vide, at jeg ikke behøver at skinne og gøre det her for samtlige bogstaver. Jeg kan simpelthen skifte dem ud med de bogstaver, jeg har over i biblioteket. Lad os kigge på det. Hvis jeg nu klikker på den her, jeg tror lige, jeg skal flytte den her en lille smule op. Det er altså mit movieklip, jeg kigger på her. Du kan se instance af F-animationen. Jeg er helt ude på scene 1. Når jeg højreklikker på den, så er der hernede i bunden et punkt, der hedder Duplicate Simple. Det klikker jeg på. Og så spørger den, hvad skal det nye symbol hedde? Ja, det næste bogstav, det er jo L. Så jeg vil have, at den skal hedde L-animationen. Jeg sletter lige mit kopi der. Og nu kan du se, nu er det Instance of L-animation, jeg har her. Nu dobbeltklikker jeg så på den, så jeg kommer ind i mit movieklip. Klikker på det første bogstav, jeg har hernede, altså den første frame i det første bogstav. Det er Instance of F, men det skal det ikke være. Det skal være Instance of L. Så jeg trykker på Swap hernede og siger, at jeg skal have mit L i stedet for til at ligge på den plads. Det samme gør jeg på frame 10 herinde, klikker på bogstavet, vælger swap og siger, det skal være L. Frame 11 her, klikker på bogstavet, instance of F, nej, det skal være instance of L. Og sådan fortsætter jeg henad her, klik på bogstavet, swap, L. Og igen her, klik på bogstavet, swap, L. Den sidste frame, F, swap, L, og den sidste frame, swap, L. Og nu kan jeg gå tilbage på scene 1 herude, og nu kan jeg se, hvis jeg trykker Ctrl Enter, at nu er det mit L, der hopper op herude. Så kan jeg igen højreklik på den her, nu skal jeg lige køre den op, så du kan se hele min menu, højreklik på den her og vælge Duplicate Symbol, og sige, nu er det ikke mit L-animation mere, nu er det FLA, nu er det min A-animation, jeg gerne vil lave. Trykker OK. Og husk, at jeg var ude på scene 1 her, ikke også? Da jeg gjorde det. Så det er min Instance of A-animation. Dobbeltklik på den. Kommer ind i min animation. Klikker på det første bogstav. Der står Instance of L. Nej, vi vil gerne have det Instance of A i stedet for. Går hen til frame 10. Klikker på bogstavet. Swap Instance of A. Går på frame 11, klikker på bogstavet, swap, A, klik på bogstavet, swap, skift ud med A, swap betyder noget i retning af byt jo, L, swap, byt med A, og L, swap, byt med A, og L, swap, byt med A. Så nu hvis jeg går ud på scene 1 og trykker Ctrl Enter, kan du se, nu er det mit A, der kommer op. Jeg fortsætter med de andre, stille og roligt. Den her, den klikker jeg også på. Og her vælger jeg så Duplicate Symbol. Nu er det min A, S. Og fjerner lige kopi her, som bare hedder S Animation. Trykker OK. Dobbeltklikker på den. Kommer ind i movieklippet, klikker på mit billede, swapper ud med S. Hvor har vi den hen? Der ligger nok hernede i bunden. Der. Klikker på frame 10 på bogstavet. Swap. Skifter ud med mit S. 11. Bogstav. Swap. Skifter ud med mit S. På bogstavet. Swap. Åh, det bliver næsten ens form, jeg kigger på, gør det ikke, men jeg kan lige så godt gør det helt færdigt her. Jeg kunne sagtens have trykket på pause i min video her, og så have bare sagt, nu havde jeg fået det lavet. Men du kan lige så godt se, at selv en underviser også sidder og laver rugbrødsarbejde. Det var det. Så nu er mit S også skiftet ud. Nu skulle det gerne være S, der kommer op her. Og så mangler jeg kun et bogstav. Et sølle bogstav, og så er vi klar til at gå videre til den næste video. Duplicate Symbol. Og det er så mit H, og trykker OK, og så vil jeg gå ind i den, dobbeltklik på den, sørge for, at jeg er inde i H-animation, klikker på bogstavet, swap, byt ud med mit H-bogstav, frame 10,
swap bytte ud med mit H. 11 bytte ud med mit H. Bogstav swap H. Lad så stille her nu. Swap bytte ud med mit H. Klik på bogstav swap bytte ud med H. Og endelig, det er godt der ikke er 20 bogstaver her, var bytte ud med mit H. Således. Nu kan du se, nu er det mit H, der animerer op her. Hvis jeg lige går ind i mit bibliotek, så kan du jo se, at nu begynder der virkelig at dukke nogle ting op herinde. Så tiden er vist lige indtil lige at rydde lidt op. Og jeg vil godt have en, der hedder lyd. Den kom der. Og det er mærke, når jeg bruger min underscore her foran, så kommer min bibliotek op og ligger i toppen. Så jeg tager lige min kanon og lægger ind i min lyd. Og jeg tager min knirk og lægger ind i lyd. Og så tager jeg min, så tager jeg mine bogstaver. Underscore. Ja, så der kom jeg jo galt sted, fordi der var jeg ved at lave min mappe her inde i mappen deroppe. Det ville jeg jo ikke, så jeg trykker lige på mappen, og så klikker på skraldspand hernede, så væk med den. Så jeg stiller mig lige herude og laver en mappe der, der hedder bogstaver. Og så kunne jeg lave en mappe mere herinde, der hedder animationen. Animationer. Og så tager jeg samtlige bogstaver. Nu holder jeg lige kontroltasten ned og klikker på mine bogstaver her. Og så tager jeg dem og lægger op under bogstaver. Og så har jeg mine fine animationer her. Du kan se, nu er der lige pludselig kommet 5 forskellige animationer. Og lægger derop, og så lægger de herinde. Og hvis jeg lige skulle køre nogle af dem ind på scenen, så kunne jeg jo sige, at jeg skal have mit F ind. Mit L. Mit A. Og mit S ind på scenen. Og nu kan jeg trykke Ctrl Enter. Og du kan se, de er animeret samtlige mine bogstaver. Det var en lang video, men vi ses i den næste, hvor vi skal have det hele samlet, så de kommer op af kanonen i stedet for at bare suse op af scenen som der.